nærmeste gang de kommer sådan lidt tæt op omkring feltet her. Så det er et glimrende angreb, og første gang de er fremme, jamen, så bliver det også så farligt, at de også kan gøre det til 1-0 her. Stor jubel fra manden, jeg lige italesatte, Oliver Roche. Nu stiller han op for 11 meter pletten over for William Lykke, og den sender han stensikkert ind. Nede med 10 mand, så viser de altså endnu en gang stålsathed. Melker Vidal, der har Helenius med inde foran mål. Melker Vidal ind i banen. Altså for han nærmest taklet, så var her svenskeren. Kan også få bolden under kontrol. Det kan han. Vidal! 3-0 over B. Cementerer sejren, og Vesttribunen går amok igen. To scoringer i undertal. De er også ved at være trænet i det. Aalborgenserne.